Halløj alle sammen. Det er lidt sent i dag, jeg kommer på. Men vi har simpelthen haft western-konkurrence i vores klub. Så først nu har jeg tid til at lige at hygge og dase rundt og lave en lille video og så hygge med jer alle sammen derude. Jeg har skulket lidt her, kan jeg se, på de nye opgaver. Men det er ikke det væsentlige. Det væsentlige er, at der er kommet en ny pelsvariant igen. Til vores samling af endnu flere nye pelsvarianter. Det står lige her. Minder forfærdeligt meget om både Mustang og Morgan, vil jeg sige. Men ellers meget sød. Men vi skal faktisk videre i vores dino. Så det kan være, at vi tager det op. Men først har jeg egentlig bare lyst til at hygge lidt rundt. Vi kan tage en tur til Valle først og hygge. Ja, jeg vil faktisk lige vise jer det nye sæt, jeg lige har lavet her. Det var sådan, jeg så ud, da jeg deltog i western-konkurrencen i dag. Hvem der vinder? Det ved jeg ikke. Vi har ikke fået noget besked om endnu, hvem der har vundet. Vores dommer sidder og holder kortene meget, meget tæt til kroppen. Jeg håber selvfølgelig altid på, at jeg vinder lidt. Men lad os nu se. Men lad os tage en tur til Valle. Og så tage den derfra. Jeg stiger afsted med os. Jeg håber, I alle sammen har haft en rigtig god dag derude. Uden det store. Og jeg har fået en god opgave, kan jeg se. En anden ting er, jeg vil godt lige advare jer klubejere derude på både begge danske servere. Der er en klub, der florerer rundt, der hedder Cute Flowers Club, som prøver at stjæle medlemmer fra andre klubber, ved decideret gå op og sige til dem, jeg lover jer Starcoins, hvis I skifter klub. Så jeg lige jagt derude. Jeg synes, det er vigtigt, at vi holder den gode tone og det gode ry alle steder med, at man ikke stjæler hinandens medlemmer, medmindre medlemmerne selv vil skifte. Så jeg synes lige, I skal være på vagt derude. Også fordi jeg synes, måden med at love Starcoins ved at skifte, det er rent scam. Så det vil jeg godt lige slå et slag for, at I lige er opmærksom på. Men nok om det. Jeg har en opgave hernede hos Veje. Jeg er kommet i level 4. Og så kan jeg gå videre til level 5. Ta-ta. Det er ikke en overraskelse. Nu skal vi hen og se, hvad det er. Hvad gør det så ud på? Ugen selvfølgelig. Ugen hedder Toby. Den har fået en baby. Nå. Toby har fået en baby. Så nu kan vi simpelthen få en babyugle. Ej, hvor hyggeligt. Nå. Skal vi komme til Dino og lave nogle omdømme?
Det synes jeg helt klart, vi skal. Så vi kan få låst noget mere op. Så stig afsted med os mod Dinodalen. Som sagt, så håber jeg, I nyder mine videoer. Jeg prøver så vidt muligt med arbejde og alt muligt andet. Få det til at passe sammen, så jeg kan lave videoer til at hjælpe alle jer derude. Det var heller ikke længe, kan jeg se, før jeg har låst op. Der er en stjerne derhen. Dem tager vi på et andet tidspunkt, hvor vi render rundt og finder alle stjernerne. Ligesom med tokens. Render jeg rundt og viser, hvor stjernerne er. Et skridt ad gangen. Lige nu gælder det om at få Dino låst op, så vi kan komme i gang med at finde arkæologiske fund. Det kan vi først, når vi er færdige med at ordne alle omdømmeopgaver i Dino. Men jeg kan roligt afsløre, at det bliver nogle gode fund, når så man har fundet alle skeletter og så videre af arkæologiske fund, man skal finde. Fordi så kan man, når man når dertil, få låst op for Epona og låst op for det, vi kalder Epona-guld. Men alt det vender jeg tilbage til, når vi når dertil. Så skal jeg også nok lære jer lidt om, hvad Epona-guld er. Men først gælder det om at komme til Nicks lejr. Der er så hyggeligt her om aftenen. Yes. Lad os se, hvad hun har til os i dag. Nu skal vi have tændt op på bålet. Okay, hvis jeg så kan få lov til at tænde op på bålet. Det tog jeg så nu. Så. Og så en oplyst vej. Hvilke fakler vi så skal tænde den her gang. Jeg kan lide det torden i baggrunden. Så. Træk. Og det var 4.
afsted tilbage til professoren. Nå ja. Næste uge glæder jeg mig helt vildt til at vise jer Bazaar. Den skulle meget gerne komme her på onsdag. Og når den kommer på onsdag, skal jeg nok vise jer alle hestene og priserne. Og der skulle også meget gerne komme en ny hest i løbet af de næste 4 uger. Det var så omdømmet i Dino. Så lad os gå lidt videre. Lige nu ringer jeg mig hjem, og så finder vi ud af, hvor vi går hen derfra. Men i de næste 4 uger skulle der meget gerne komme en ny tysk dressurhest. Om den er noget, må tiden jo vise. Men lad os kigge på det, når den engang kommer. Jeg har også stadig en masse i Dundle, vi skal klare. Og jeg har faktisk også noget tokensopgaver. Men jeg synes, vi tager lidt Dundle først og får dem klaret der. Eller vi kan lave noget omdømme. Det gør vi i stedet for. Vi laver simpelthen omdømme. Vi starter et godt sted. Vi starter på Borgmesters vedløbsbane. Og starter med at lave omdømmeløb alle steder. Jeg er lidt bagud med omdømme. Så lad os starte et sted. Og jeg er også ret sikker på, at vi snart ved det skal en tur til York City og lave omdømme der. Men et skridt ad gangen. I aften har vi lavet omdømme lige nu. Så fortsætter vi med noget omdømme. Det var heller ikke længe før vi får lavet de sidste tokensopgaver. Den havde jeg faktisk tænkt mig at kigge på i morgen. Kan også være, at jeg kigger på den senere i dag. Jeg ved det ikke helt endnu. Men lad os kigge på det. Når jeg laver som regel omdømme, så tager jeg det på en ende af i traileren. Så hedder det start, det hedder løb. Pleje, det hedder alt, hvad jeg kan komme i nærheden af. Alt, der har blå opgaver at gøre, er omdømme. Så husk for guds skyld at lade os omdømme. Laver I ikke dem, så får I ikke flere opgaver. Kræves så også lige, at jeg lige kunne springe rigtigt. Fordi jeg har så travlt med at snakke med jer om omdømme. Omdømme er en af de vigtigste ting i spillet. Omdømme gør, at du får låst op for en masse nye ting. Man gør også,
I faktisk få flere shillings ud af det, hvis I laver det. I kan købe flere ting i global, I kan købe flere ting til festivaler, og så videre. Jeg har lige bemærket, at Gordon er en ganske udmærket springhest her. Ja, det sagde jeg vist for tidligt. Eller også så var det der Skillicious. Bedøm selv. Ja, Skillicious. Men i hvert fald jo mere omdømme I laver, jo mere bliver der låst op. Men i hvert fald så længe tilbage. Og nyd det så længe I kan. Og husk at lave jeres omdømme. Jeg vil fortsætte med min omdømme nu. På denne her, jeg har ikke så meget andet at fortælle, hvad der skal ske de næste par dage. Andet end vi laver en masse omdømme, vi laver en masse områdetjek på, at vi kan komme ind i de forskellige områder. Jeg begynder at have planer, at jeg skal lave den sidste token. Og vi skal have fundet minder og så videre, som så kommer fremadrettet med opgaver. Men en opgave ad gangen. Så jeg håber virkelig, at I vil se med i næste uger, når den nye style kommer, og det nye kommer på listen over, at vi skal i gang med klubkonkurrencer. Men i hvert fald, nyd det, så ses vi derude.
Vale. Vale. Johanna. Đây.
Hana. Jaya. Hey. Brava. Jaya.